Ja, der skulle vi faktisk stå. Surstrømning Challenge Danmark. Der er nogen, der har glemt gafleren. Ja, nogen er interesseret der. Kunne vil du gerne have. Jeg tror altid, I er for gamle. Jeg er nogen for gammel. Ej, folk kan fint bare ikke smage. Hvordan smagte væden der? Var det godt? Salt af helvede. Hvor smager? Ja, jeg skal lige... Det er ikke så galt, men du er kraftigt ikke sådan. Jeg var ikke en halv mennesker. Jamen, jeg er overrasket over, at jeg ikke kan klare det mere. Victor er en af dem sejt der. Kan du have rovnen der eller hvad? Jeg løber bare ned og skæg. Hvis I kan gøre det der, så tager jeg hatten der på jer, det gør. Det smager som det lugter. Ja, Så kan jeg ikke huske, det lugter. Det lugter meget værre, jeg kan huske. Altså på en meget mere ulækker måde.
Så går jeg ind og giver ham af kløs bagefter. Det stinker man stadig. Ej, jeg kan godt ikke fylde han bare ud, man skulle give til hunden. Hunden, de vil lægge og vride sig rundt. Ja. Så har du ikke lagt til hunden, de kan vride sig i, vel? Det er sikkert nok, det var sikkert nok, du lige gør det. Ej, stærk, Victor. Nu er jeg så sej. Ja, satan, mand. Man kan lukke sådan længe nu. Har du ikke en gul spredt ost med mæring, så var det sådan en gul kors over, så fandt man. Derfor der... Nej, min telefon. Nå ja, der er den filmer. Hvad det stinker herinde, mand.